Schmetterling. Hat er seine Gassen gegessen? Szene des Schmetterlings. Teeth of the Butterfly. Sonny, can you add violin instrument? Der var engang et stakkelsbarn, som hverken havde far eller mor. Alting var dødt, og ingen var tilbage i hele verden. Alle var døde, og barnet gik og søgte dag og nat. Og da der ingen var tilbage på jorden, ville det gå op i himlen, og månen kiggede venligt på barnet, og da det endelig kom helt op til månen, var månen bare et rådent træ. Og da barnet kom til solen, var den en vissen solsikkel. Og da det kom til stjernerne, var de små gyldne fluer, der sad fast, ligesom tænderne i munden på en sommerfugl. Og da barnet ville tilbage til jorden, var jorden en væltet pissepotte, og det var helt alene. Og barnet satte sig ned og græd, og der sidder det den dag i dag, helt alene. Il y a un peu de campagne où il n'y a rien, aucune maison. Et vous montez très droit et vous repartez là. Et vous atterrissez ici. Voilà, la tortue. Oui. At Air Canada Center in downtown Toronto tonight.